Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Nu har jeg fået etableret min lille lejr her med mit meget lille telt og min lille rygsæk, hvor jeg har en ekstra t-shirt og et par ekstra underbukser. For når mit tøj det bliver beskidt, så vender det bare på vrangen. For jeg har hørt, at når man er på landslejr, så skulle man kunne slå sit telt op og ned rigtig hurtigt mange gange, for man skal gå rigtig meget rundt herude. Men på en landslejr, så har du en standlejr, og så kan du bare lade alt dit tøj blive der, og du skal ikke tage dit tøj med rundt. Så én t-shirt på dag, det er nok det, man normalvis ville tage med, når man skal pakke. Ja, så behøver du ikke at vente på vrangen. Er det sådan?